Hej og velkommen til endnu en endnu et afsnit af Mittelbær. Her er det lidt vendt på sig, men vi har jo haft travlt med knækkancer, og de er jo kommet her fra morgenstunden og gået i gang med det der. Vi skal ud og have en vores lille mark herop, inden vi kan jo ikke høste nu, der er stadig duk. Så, og den der gummikæde der, den jeg synes godt nok, han har smidt noget med stenene hernede. Den gummikæde der, den skulle jeg hente, men jeg ved ikke lige, hvad de finder ud af. Så det er godt at vide. Og nu skal vi i hvert fald lige have mit havn her i jorden, og så skal vi dæmme bare have givet den gas. Fordi vi skulle meget gerne have... Jeg har desværre kommet til at tage en ekstra vagt i dag på brandstationen. Så ham, der skulle have den, han blev syg, og så egentlig spurgte om jeg lige kunne tage en ekstra vagt, det kunne jeg godt, så jeg skal helst ikke for langt væk hjemmefra. Og ja, nu har der været stille og roligt i halvanden døgn deroppefra, så der sker jo ikke, der sker ikke det helt vilde her i Mittelbær. Må man sige, men det gør heller ikke noget. Det er jo ikke hverdag, at vi skal køre til ildbrand, så er det jo ikke sjovt mere. Bare så en gang imellem. Nu skal vi i hvert fald skynde os at få af den her. Og bum, så der kom lige en sten. Jeg håber ikke, der er mange sten i den mark her. Så kan jeg godt sige, at så bliver jeg ked af det. Der skal jo, der kom en til, kunne jeg høre. Så var det lige meget. Det sidste, du kørte, der gav den to sten på hele marken, og så sige, det er ikke godt, hvis den giver for mange. Så skal vi hen og have, så kan vi snart bygge en hel gård, hvis vi får alle de sten op i jorden. Så kan vi også sætte fundamentet til, der kommer en til. Det vil lave sådan et, hvad hedder det? Et kampstenfundament. Det kunne være lidt sejt at få det. Vi tager sådan lige en omgang mere, for så kan vi bedre vinde rundt her. Og det går sådan rimelig tjep. Det må man sige. Men så er det en dejlig traktor, jeg har. Og så skal jeg jo snart til Mittelbær. Men jeg ved ikke rigtig... Nej, ikke Mittelbær. Jeg er jo ikke Mittelbær. Jeg skal snart til Königsberg. Og jeg ved ikke lige helt, om Skodaen den kan klare turen. Det håber jeg lidt, den kan. Den er ikke så god mere, så jeg skal faktisk have kigget på en ny. Og jeg har også kigget på en ny. Og jeg er ude og kigge på sådan noget Toyota Hilux. Og det er faktisk en rigtig, rigtig fed bil. Og den koster ikke så meget lease. Jeg har ikke lige råd til at købe den sådan. Det er ikke lige alt for mange penge til, men jeg har kigget på en rød en. En rød Hilux. Nej, ikke en Hilux. Jo, en Hilux. Den, det var en. Ja, nu bliver jeg i tvivl om, hvad det er. Så jeg kan godt tænke mig, den er rød. Og jeg skal have ringet til ham i dag, for at sige, at det går vi lige i stand. Og så vi kan, så skal der også sættes mit brandskilt og det på. Jeg skulle give, hvor det var 1500 i leasingsaftaler om måneden. Så det var ikke, fordi det var så galt igen. Og så skal jeg ikke lægge noget udbetaling, fordi at jeg har jo Skoda. Og det er jo en en lækker bil, han så ikke har fået med i bytte, jo. Det tror jeg gerne, han vil. Men nu får vi lige vende rundt her. Men det er for hurtigt over, så den lille mark her. Og det tror jeg faktisk, det er det, jeg gør. Og så må han godt lige sende et billede til mig, vi kan se. Jeg har kigget på den inde på nettet, men jeg skal lige have lidt gejl på den, jeg skal have mit skilt ude foran og sådan lidt, og så var der lige noget inde i, jeg lige vil have. Jeg laver lidt om.
Fordi at jeg vil godt have en bedre radio og GPS og, og de forskellige lignende instrumenter der, så det... Det regner jeg med, at han kan lave. Og jeg mener ikke, at det var for 2017, tror jeg var model, så den er lige et par år gange. Og det bliver mega fedt, hvis jeg lige kan få fingrene i den. Men jeg skal ringe til ham her senere og sagt, at den aftale vil jeg gerne. Og den holder faktisk i Königsberg. Og det passer også lidt fint, at jeg kan køre til Königsberg og hente den, når jeg skal på kursus nede på brandstationen. Men nu må vi se. Jeg er sådan mere spændt på, om den i hele taget kan holde roteren så lang tid. Eller om jeg skal med bus og tog og alverdens ting. Det ved jeg faktisk ikke endnu, men det finder vi ud af, når vi når så langt. Men det er jo så bare sådan, det er. Men vi skynder os lige lidt her og bliver færdige. Så er vi stæn med ved at være færdige med den mark her. Og lidt sten er der kommet. Og men det gør ikke noget. Vi må ud med IH'erne og have samlet dem. Og nu er det også kommet også halv 1, så er det ved at være... Ej, ikke helt halv 1. Men den er tæt på halv 1. 10 over 12. Ja. Og så kan vi lige komme hjem og få frokosten, og jeg synes godt nok, at jeg har set, at han er ved at være færdig op ham på maskinstationen. Ja, han er ved at være færdig med en lækre indkørsel. Den skal vi lige over kigge på. Den skal vi have taget det lille hjørne her. Og sådan der. Så skynder vi os her og ser, hvad han har lavet. Og så skal vi have en, så skal vi have pilles havn af her, og så skal vi jo have, hvad hedder det så, have vognen på, og så skal vi over her høste. Men det ser godt nok rigtig godt ud, det der. Det er godt nok blevet flot heroppe igennem. Ej, der stikker det græs op pisten, men det går nok. Ja, det bliver rigtig godt. Det synes jeg. Det synes jeg, det er. Og vi sætter den her over, den skal vaskes. Ja, det skal den jo ikke, vi er ikke færdige med roden endnu, men... Så må vi lige... Jamen ikke, vi bare kan sætte den herude. Der er ingen grund til at sætte den af. Sådan der. Så må vi sætte den ned her. Så. Skal vi lige over have gjort klar med vognen her, så skal vi lige se, om han har... Om han er ved at være... Så kan vi lige godt sætte den på, inden vi skal ind og spise. Sådan der. Så må vi lige se, hvad han siger der. Ja, så er du færdig med indkørslen der. Det ser delt mig godt ud, det du har lavet. Ja, men der var lidt sten til græs, så vi skal faktisk ikke bruge flere sten. Jeg har lagt græsten derover, hvor der blev mudret en gang imellem. Ja, men der skulle vi jo kørt nogen ud også jo. Nogen ud? Ja, derovre, hvor det blev mudret, så ville jeg jo godt have lagt nogle af de småsten der også, men... Men det har jeg også fået lagt derovre, det er jo det... Nå, så må vi da lige over kigge på det, for jeg synes godt nok, at vejen op, den ser rigtig, rigtig fin ud, så... Den glæder mig til at skulle ud og prøve køre. Men den er ikke helt... Det her, det er meget presset i jorden, det her, men det derovre, det er bare lagt. Hvis det, ja. Det bare køres på, men... Det rykker sig lidt, det her, det rykker sig ikke, det... Presset godt ned i jorden og skrabet okay. Jord af, og... Det kan sige, det blev rigtig godt. Så vi må lige over kigge herover, hvad der sker herover. Så... Ja. Ej, det er lidt ujævn, men... Men det er for, bare... Det fordeler sig jo nok, når jeg får kørt på det med tiden. Ja, og når der kommer til at være regn, så fordeler det sig også.
Ja, men det bliver så super, super, super godt. Nede i mudderne, og så er det ikke så bladet, så er der næsten ingen, ikke bladet. Ja, men det er det, det bliver super, super godt. Så jamen det glæder mig lidt til, hvad der skal ske der, så... Men det er lidt svært at komme til for det her hotel, ikke? Ja, men ja, jeg skulle nok have kørt det på jernpladsen, men jeg må simpelthen ikke komme ind med en container der lige for at rydde op her, så vi kan få kørt det jern væk. Det ville bare være dejligt. Så, men nu vil jeg gå ind og spise noget frokost, tror jeg. Yep, så vil jeg gå ind med den her. Jamen, det var da bare i orden. Så må vi lige se, hvad der så sker. Åh, for pokker! Ej, nej, ved du, jeg er sådan til at løbe, for nu er min fiberalarm, den er gået. Ej, nej. Så må vi altså lige afsted her. Jeg har slet ikke tid til at se, hvor vi skal hen. Overhovedet slet ikke. Det er bare start. Og jeres bilen holder forkert. Ej. Nu får jeg slet ikke af på, om det er noget værd, det der. Så bliver den bare nok lige presset lidt, den her arme sko der her. Nå, vi håber, der kommer mere end mig jo. Der skal med til den lille brand. Ja, det håber jeg da. Det håber jeg da gør. Så vi er fløje her. Jeg synes, det blev rigtig godt, da han har lavet det. Altså, den der pæl, han har sat lige midt i det hele, den kan han godt fjerne. Så, men vi er kørt, vi skal lige... Vi har kortet lidt frem, så vi kan se, hvor vi kører hen. Det er vi altså nødt til herinde. Så de kan ikke huske, hvor jeg skal køre. Så vi skynder os alt, hvad vi kan. Og det var jo en brand til et eller andet i hvert fald. Men det får vi nok at vide, når vi kommer derop, hvor vi skal hen. Vi skal jo være kørt inden for de første 5 minutter, så... Og den ene, han er allerede kørt. Og jeg skulle vente der. Han er kørt ham, den ene anden der. Og der kom en mere. Jeg tager altid den lykpæl, når jeg kommer ind. Nu er bilen helt færdig, det er helt sikkert. Så vi skynder os lige over og parkerer. Vi stopper bare her ud af bilen med det samme her, og så bare rundt. Whoopsie. Så må vi simpelthen ikke bare skal have en enkelt brandbil dernede. Jeg tror, vi tager den henne. Og jeg kører med ham her. Så er vi kørt. Med det samme. Så kører vi, mester. Nu starter bare de blå blink udrykning. Skal vi ikke have udrykning på? Jeg tror, du skal trykke på enden her. Så kører vi. Sådan, så fik vi startet det udrykning der, så vi kører. Uha, vi nåede det lige i sidste øjeblik, så vi tager den udefra her. Nu er det jo ikke mig, der kører overhovedet. Det er jo markeren, der ligger og kører. Så det er bare sådan en lille, at vi skulle til politistationen. Wow. Og det er lidt meget rundt der, og så skal vi også bare have noget af. Og da det ikke er mig, der skal køre, så er det ikke mig, der er pumpepasser. Og det er jo markeren, der er chauffør, der er pumpepasser, så han skal bare... Ja, så er det mig, der er røgt, der jo. Det var værre. Så er det mig, der skal ind i fængsel. Uha. Det sørger jeg ikke med det. Vi er undervejs. Jeg tror sådan set, at han bare kører. Men det må være instruktøren, der har kørt. Han er altid hurtig ud der. Det vil jeg også gerne være. Det kunne være lidt sjovt lige at være lidt inspektør. Så skal det være nede på den store station. De har en lidt federe bil. Og jeg kan også godt høre det hele der. Hold nu bare stille, du. Så må vi ud og have åbnet. Så må han lige åbne, så vi kan få den slange herovre. Så får vi lige ham til at komme og åbne her, så vi kan få slangen der. Det er jo ikke mig, der skal åbne. Det er jo ikke... Og den der hyletone, det var godt, de fik slukket den. Vi må ind her. Hvor skal vi ind henne? Her. Indsatsleder, skal vi ind den var her? Og han sagde, vi bare skulle den vej her. Sådan der. Og så... Åh, det er en seng der egentlig. Ja, så kan vi godt gå ind. Hvem er ham fangen? Er han væk, eller hvad? Sådan, vi får lige slukket der.
Ah, det kan ikke. Det kan ikke så langt. Der er varmt her. Vi tager lige herover. Nå, den der, så står vi tre mand og sprøjter ind på sengen, så der burde den da snart være død. Den seng der, det er jeg næsten sikker på. Sådan der. Det var fint. Hvad de hælder på af brand og sådan. Tak for det. Det var dejligt. Vi går ud med den her. Så skal vi bare se, fordi herover der er sådan set en... den her. Det er sådan en automatisk brandanlæg. Der kan man faktisk se, hvor branden er opstået hen, men det havde vores indsatsleder selvfølgelig helt styr på. Så vi skynder os lige at pakke den her sammen, og så skynder vi så køre hjem igen. Sådan der, så sætter vi os bare ind her, så skynder vi så køre hjem. Og han har sådan lige glemt at slå lyset ned der, men det skynder vi os lige at få gjort. Sådan der. Og så er vi ellers på vej hjem. Jamen, det var da en dejlig lille brand, den der, var. Ja. Ja, så det... Den gik hurtigt. Den gik hurtigt, men det er jo, altså, når det er jo klart, når det er... er i et fængsel, at de bare, så har de ikke andet den der seng, de kan brænde af i der. Og det er jo... det er super dejligt, jo. Men du skulle nå noget, så når vi kommer hjem, så skal jeg nok vaske og... ja, okay. Det er den forkerte vej, du kører. Nej, vi kører bare lige en genvej her. Vi kører bare lige en genvej, ja, fordi så... når vi kommer op på stationen, så skal jeg nok lige vaske og... tæt på plads og alt det der, fordi... det vil være... du kører lidt stærkt, synes jeg. Det gik lidt for stærkt rundt i svinget. Det er noget, vi heller ikke unimog mere. Det er jo en unimog, vi kører i. Der er der Mercedes. Selvom det er en Mercedes, så det er en rigtig, rigtig fed bil. Ja. Men vi skynder os derop, så er vi tilbage lige når vi er derop. Så nåede vi herop, og så skal den skal lige vaskes. Det skal bilerne altid, når de er ude at køre, så vi... prøv at vaske den her dejlige skramsæde, den bliver ikke så beskidt af det der. Men det gør heller ikke så meget. Sådan der, og så får vi lige kørt den ind i stallen. Det hedder det altså. Det kan jeg ikke gøre for, men det hedder stallen. Og Skodaen, den døde da jeg kørte ind i den der løbpæl der, så jeg ved ikke lige... jeg kan låne hans bil hjem selvfølgelig måske. Det bliver jeg nok lige nødt til. Sådan der. Så hopper vi ud der, og så lukker vi ned. Ja, det vil den så ikke. Så kom den. Og Skodaen, den må blive hentet heroppe af kranmanden, fordi den kan ikke mere. Så jeg må låne hans bil hjem. Og så må vi se. Det er ikke sådan en lille bil, jeg vil have i hvert fald. Det er helt sikkert. Jeg tror godt, vi må låne den, så... den er ret fed. Det er jo sådan noget automatgear noget her, kan jeg se. Den kan faktisk også køre uden automatik. Ej, den kører noget bedre end Skoda. Det synes jeg da godt nok. Og vi skynder os her, fordi at... det er bare... nu når vi nok ikke at høste ret meget i dag, men... Vi har heller ikke fået frokost. Men det er der ikke nok at være. Det er jo bare... og den her skal man da passe på, at man kan ikke høre den køre. Så er det jo bup, så er vi oppe og kører over 100 ned ad vejen her. Det går altså ikke. Det går ikke, kan jeg se. Og så skal vi op der. Den kører så rigtig godt. Den er hurtig optrækker det hele, så det kunne godt være, det er sådan en, jeg skulle have fat i. Det er godt, den der gummigeder står der, så jeg kan se, hvor jeg skal dreje. Den der kejle, den kommer altså til at pille væk. Ah, den er rigtig god, den bil her. Den er rigtig god, den her. Ah, jeg kunne måske godt lige have jævnet lidt mere her. Men jeg tror bare, at... ja, nu skal vi have den ud fra. Jeg tror, jeg sætter den.
Jeg kan ikke engang komme rundt, fordi den der maskine står midt i det hele. Men det er der ikke noget, der er. Vi parkerer bare her. Sådan. Og så løber vi der bare. Det kan jeg ikke. Jeg kan simpelthen ikke komme væk herfra. Jeg kører lige lidt længere fra. Jeg har parkeret det over brændestangen, så kan jeg ikke komme ud af bilen. Sådan der. Så prøver vi igen. Vi løber over og tager færgesangen. Men nu kan der være lige meget med at spise frokost, så skal vi snart have aftensmad. Så jeg kører bare over på marken med den, og så begynder jeg at høste. Og så må vi tage den derfra. Ellers må vi ringe og bestille en pizza ud i byen eller sådan et eller andet. Det kan vi selvfølgelig også gøre. Men vi har da fået lavet lidt, vi har da fået af den mark deroppe, og vi har da fået lukket en ildbrand. Og det er lidt forskelligt der, så det er da gået meget godt indtil videre. Så. Men jeg vil nå min tur i min majs, jeg skal her. Prøv lige at få høstet det her færdigt. Sådan der. Sådan. Så går vi bare i gang med det. Og nyder det. Kom stille og roligt. Nu er jeg altså ved at være godt sulten, så nu er jeg altså hjemme noget at spise. Jeg får lige slukket den der. Så vender jeg bare lige vognen fra her, så den kan godt bestå den her. Ej, kan vi ikke lige tage den på igen? Vi kan lige lægge presenning på. Sådan der, så sker der ikke noget med korn. Sådan. I tilfælde af regn. Og nu skal jeg hjemme noget at spise. Og det er simpelthen bunge. Jeg kan simpelthen mærke, at den mave, den knoger, den rumler, og jeg ved ikke hvad.
Så det skal til. Mad skal der til. Uden mad og drikke, du er helten ikke. Sådan der. Og det er altså en lækker vej, han har fået lavet ham der. Ja, han kunne godt lige lagt lidt flere sten i, men det må jeg så selv gøre, hvis det er. Så skal jeg bare hente nogen. Men det kan godt være, at jeg skal hente noget sand på et eller andet tidspunkt. Men det kan jeg så gøre, når jeg får min nye bil. Jeg kan tage traileren der, så kan jeg gå op og få noget sand et eller andet sted deroppe. Men det var vi nået dengang. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste afsnit. Hyggehejser.